kanalen, så håber du at abonnere. Det er gratis, og det vil hjælpe os rigtig meget. Vi håber, I vil nyde videoen. Giv gerne videoen et like og tryk på klokken. Godmorgen og velkommen til den her video, som i dag består af en tur til... Hvor skal vi hen? Jeg kan ikke. Nej, hvor er det, vi skal hen i dag? Cirkusomarum. Cirkusomarum, det har vi glædet os til. Og vi har været så heldige, at vi har simpelthen fået pladser på tredje række. Tredje række, så vi skal sidde dejligt tæt på. Så det glæder vi os til. Mm. Lige her om lidt bliver vi hentet af faster. Og din kusine Mynte. Og så kører vi en smut til Ballerup. Og så glæder vi os til at se cirkus. Ja. Er vi klar? Ja. Du har i hvert fald fået cirkusblusen på. Ja. Fra sidste år. Den kunne lige gå. Det var tæt på, at den ikke lige helt passede. Men vi prøver. Mm. Vi ses. Hej hej. Så er vi fremme. Er vi klar til cirkus? Ja. Ja. Det er virkelig, virkelig varmt i dag. Og mor tager mil af mor. Ja. Vi skal også have et billede. Ja. Okay. Og mor tager mil af der. Det er meget fedt, ikke? Og mor tager mil af der. Hvad tror hun gør sig klar derinde i det? Må du forholde ved på handicappet? Er du handicappet? Så vidt jeg ved, er der ikke nogen af os, der er handicappet. Det er du. Er jeg handicappet? Nå. Det vidste jeg ikke. Hvornår er jeg blevet det? Nu. Okay. Ser det spændende ud? Ja. Hvorfor er det også så højt? Jeg vil også gerne ikke kigge op på solen. Nej. Den kan jeg godt. Så er der mødt af lidt nu. Så er det lettere. Altså, må jeg se, I hopper i sengene? Så fik vi handlet i shoppen. Og købt en masse nye ting. Ny trøje og slikpind. Og Myntemusen har både fået en ny trøje og en fin ny kjole. Hedder du kun mus? Det er i orden. Min lille mus har fået en ny trøje. En ny ned af det. Og faster har vi der, og hun mangler så sin telefon. Den er her. Så kan vi gå videre i programmet. Hvad skal jeg lige vise? Zacharias, han kan godt lide at købe programmer for forestillingen. Jeg tror, vi har dem alle sammen derhjemme. For ja, alle forestillinger, vi har været til. Tre har vi derhjemme. Okay. Vi har også en. Ja, sej. Jeg skal lige have et billede lige om lidt af far til far. Til mig, hvor du skal tage et billede af mig. Ja. Det er jeg også gerne skal. Bliver det spændende at komme ind og se den nye cirkusforestilling? Ja. Prøv lige at stille den her. Ellers så bliver de helt tørre. Nej. Hvad så? Kan I komme rundt på banen? Ja. Det er hårdt. Er det hårdt? Hvad så, Mynte? Kan du komme rundt uden at røre græsset? Ja. Oh, det var jo også et langt skridt. Åh, oh, du kunne lige komme op, Sukke. Sejt. Hvad så? Skal I så en ny omgang rundt? Ja. Er man så allerede klar? Ja, nej, de har kun været igennem den ene. Nå, ja. De er igennem den ene. Der er jo flere veje til rundt nu. Ja. Jo. Vi vil ikke klare den, der er den vej. Åh, det var flot hoppet. Åh, det er svært at sige. Der er langt. Den var let, ja. Den var let.
og se, om du kan lave hoppet igen. Åh, sådan. Ikke mere. Der er noget, der piler mig ind. Ej, jeg kan ikke lukke dem mere. Måske er de skibet. Men jeg har da lige købt billet til dem, så jeg håber da ikke, de har skibet dem. Så vognene fra sidste års forestilling, hvor vi var en tur i drømmeland. Så sejler jeg altså også på vej i en drømmevogn. Og Sakke siger, at det var den onkel Rej sov i sidste år, da vi var inde og så cirkus. Det kunne han simpelthen huske. Det er også hans hat. Ja, det kan være det. Hans hat, der ligger der. Og der kan I blive helt væk ind i den vogn. Ja. Jeg kan ikke ind til de andre. Der er stjerner. Hvor er alt for stor. Du er blevet alt for høj. Det kan jeg se. Jeg er frivillig. Altså frivillig for Cirkus Summarum. Jeg har stået mega tidligt op for at lave helt vildt mange popcorn. Prøv at se, hvad man kan. Man kan lige gå ind og få en skyller. Så sind jeg over at købe nogen.
Skal du ind og have en skyller i vandet? Ja. Ja. Så går du hen og står i kø. Og herinde dyppe sig under vandet. Sakke er i gang. Sakke, bare gå der frem, skal. Hvad så? Blev I våde? Åh, det var hardt. Var det skønt? Var det dejligt, vi har fået en skylder? Ja, ja. Ja, igen. Ja, prøv I igen. Jeg vil gerne prøve. Ja, du bliver rigtig kold. Prøv, prøv at se, jeg skal lige holde oven i bunden. Ja, men så skal jeg... Hold den der. Prøv at se, om du kan holde den anden vej. Men jeg skal... Men der. Så prøv at prøve. Det er fint med dig. Er vi klar, Mente? Igen. Prøv, var det ikke rart? Jo. Måske mere. Måske mor skulle have taget brillerne af. Ej, her mor. Ej. Jeg kan være altså sige faster, at det er rigtig rart bagefter. Ja, jeg tror på jer. Ej, jeg er færdig med at gå derind. Du må gerne gå over til det her, hvis du vil prøve det igen. Så er jeg lige på vej rundt her for at se, om jeg kan finde noget cola et eller andet sted. Det har ikke været nemt indtil videre. Masser af vand og slåsejs. Men en cola, det er faktisk ikke så nemt at finde. Men jeg kigger lidt videre. Virkelig ellers rigtig mange ting for børn, der de kan gå og kigge på herude. Hvad tror I, der kommer til at blive det bedste? Onkel Rej. Onkel Rej. Nej, alle sammen. Alle sammen, siger du. Jeg har været svært at blive fyldt godt op. Og vi har simpelthen fået plads helt forrest. Næste to. Og tredje række væk fra scenen. Så er der ved at være godt fyldt i teltet, og virkelig, virkelig meget larm herinde. Lige om lidt starter forestillingen, så det glæder vi os til. Hvem er det, der skal gøre sig klar, tror jeg? Er det musikken, der skal gøre sig klar? Ja. Jeg tror, du har ret. Så er der lige pause i forestillingen, og børnene har hoppet på trampolinen. Eller hoppevogn. Og de har simpelthen været så gode den første halvdel. Vi er færdige med i dag. Jeg har været i cirkus. Det har været super hyggeligt. Jeg tror både børnene har hygget sig, og vi andre vi har hygget sig. Nu vil vi til at køre hjem af, og
Børnene har så lige aftalt, at de skal op og bade ved farmor og farfar. Så vi kører hjem og henter Miklo, og så tager vi en tur op og bader lidt i badebassinet. Virkelig også blevet varmt. Så vi ses senere. Hej. Bare stop nogle lårbasser her. Ingen gang pænt splætninger. Nej. Hvad så? Hygger I i badet? Nej, hvorfor skulle du ikke bade med at sørge? Det var et kort bad. Jamen, jeg gør det lige om lidt. Du gør det igen lige om lidt. Hvad skete der lige der? Hvordan snakker du mig? Hvad snakker du, siden du ikke skulle bade mere? Ikke noget. Ikke noget? Var vandet blevet for koldt? Ja. Jeg vil Kim Larsen for jer. Men nu ved jeg, at du har sunget Kim Larsen, så hvad er det, du kan spille? Du har sunget Kim Larsen til en eller anden kor-ting. Jeg kan ikke huske, hvor det var henne, men der kunne du noget fra Kim Larsen. Ja, men så prøv at synge den. Nej, det er jeg ikke. Du kan bare spille den. Du har vendt gitaren den forkerte vej. Nej, jeg kan ikke huske, hvad det var for en. Nu tænder vi lys. Men nu er det jo på samme video med din Cirkus Sumarum, så må de ikke like den. Hvad? Oh. Ja, det er bare lige indtil du kommer ned. 3, 2, 1, og så er det ned, skat. Så er du der. Ligesom før, ikke? Hvor er du god til at svømme. Du er blevet så god. Jeg er klar. Ej. Det har du øvet dig i. Ja. Nej. Det er altså sådan noget, du er blevet så dygtig til det. Så kom vi hjem for en dag i cirkus, og vi har været en tur på hos farmor og farfar og badet sammen med Faster og Mynte. Hvordan har det været at være cirkus så meget? Det har været meget godt. Ja, hvad kunne du bedst lide? Det hele. Det hele. Skal vi ind og se det igen? Ja. Så vi er simpelthen også klar til Cirkus Sumarum til næste år. 24. 24, ja, det er rigtigt. MGP 24. MGP? Nej, Cirkus Sumarum 24. Cirkus Sumarum 24. Så det vil vi glæde os til, men tak fordi I så med. Husk gerne lige at give en video et like og et subscribe. Og tryk på klokken. Det er jo det. Det vil hjælpe os. Mhm. Rigtig meget. Mhm. Vi ses. Hej, ses i næste video.